Mikkel Akker, du er vendt tilbage til Thisted FC i tredje omgang og har været ude både indenlands i større klubber, men man har også været udenlands. Hvad har du lært i den tid, du har været ude i andre miljøer? Jamen, jeg tror, jeg har lært rigtig mange ting om mig selv. Bare det, at man tager afsted i en ung alder og skal til at stå på egne ben, fandt jeg hurtigt ud af, at det krævede sindssygt meget af mig selv. Hvis man ser tilbage, jamen, så var det måske, jeg vil ikke sige, at det var for tidligt, men jeg røg ind et sted, hvor udviklingen lige pludselig tog en sindssyg fart i Esbjerg. Hvor man gik fra at spille første division til at spille Europa League på halvandet år. Og det var lidt hårdt for en ung knægt på 18 år på det tidspunkt. Så jeg fandt mig selv igen heroppe i Thisted, hvor jeg valgte at tage hjem igen. Og virkelig... virkelig ramte et højt niveau igen over nogle år, og fik så muligheden for at blive udenlandsprofessionel i Norge, som var stort, og var fedt at prøve igen og spille i den bedste række i Norge og snuse til Europa League igen. Det var en mere moden Mikkel, der var på det tidspunkt. At det så endte med at sendte mig hjem til Danmark igen efter et år, og der var nogle personlige ting, som gjorde, at det skete. Men der har jeg haft en sindssygt god tid i Viborg, hvor jeg har spillet og haft nogle virkelig dygtige folk omkring mig dernede. Så jeg vil sige, at jeg har fået sindssygt meget med i rygsækken. Erfaringsmæssigt, jeg er trods alt kun stadigvæk 28 år, men føler, at jeg har rigtig meget med, og det håber jeg også, at man kommer til at se herop, at jeg i hvert fald gerne vil ind og bidrage med noget erfaring og i sådan en ung trup, som vi har herop. Det tænker jeg, der er godt behov for. Hvad er forskellen så på at løbe rundt i Danmark og spille og så i udlandet? Ja, men lige når vi snakker Norge, så tror jeg ikke, at forskellen er så stor. Jeg vil sige, at der var et sindssygt godt træningsmiljø, og vi trænede sindssygt meget og hårdt. Så det var også noget, man skulle vende sig til, og var spændende. Så var fodbolden selvfølgelig lidt anderledes i forhold til, hvordan man gør. Der er meget kunstgræs i Norge, så der er selvfølgelig også nogle ting, man skal vende sig til der. Men alt i alt var det sindssygt spændende at prøve, og ikke noget, jeg på nogen måde har fortrudt. Og så kommer du jo også i fuldtidssetup i Danmark. Det er der dog ikke her i Thisted, men hvordan var det at gå til fuldtidssetup i Danmark? Ja, men det var selvfølgelig noget, jeg havde prøvet før, så det var ikke så stor omvæltning den her gang. Det er altid dejligt at kan lave det, man elsker på fuld tid. Det har jeg heldigvis haft som privilegie i så mange år efterhånden. Så det er virkelig... Det er virkelig dejligt, men det kan også nogle ting at spille på deltid. Det har jeg også prøvet i en del år, så jeg vil sige, det kan to vidt forskellige ting, og det har hver sin charme. Så lige nu der glæder jeg mig helt vildt til, at vi skal være på deltid heroppe, og så skal vi se, hvad der skal ske ved siden af.